Jeg sidder her med Henrik Rosenberg, som er interesseret i naturvidenskab, og jeg skal Sebastian Fransen. Kunne religioner eller overbevisninger, f.eks. kristendommen, uddø? Det kan de helt sikkert, fordi det har tiden vist, at alle religioner de skifter. Så jeg tror også på, at sådan vil det fortsætte. Og alle religioner vil med tiden uddø. Og vi kan jo se, hvis vi bare skruer tiden måske 1000 år tilbage, hvor der i Nordeuropa især var mange asatroende. Dem er der, selvfølgelig er der en lille gruppe af dem tilbage, men som den mest udbredte religion, der er den næsten uddød. Så det tror jeg egentlig, at sådan vil det fortsætte i fremtiden. Der vil opstå religioner, og det gør der hele tiden. Nogle bliver en succes, bliver meget udbredt, og så går der noget tid, og så forsvinder det igen. Så det tror jeg helt sikkert, at de vil forsvinde. Altså religioner vil forsvinde og opstå igen? Ja. Okay. Hvilken effekt har det, at så mange mennesker tror på noget forskelligt? Altså man kan sige, det er jo både godt for nogen, og det er skidt for nogen. Hvis man er med i det fællesskab, som der er inden for en religion, så er der ingen tvivl om, at det er rigtig godt for dem, der tror på det samme, fordi de har et socialt sammenhold, der helt sikkert er større end dem, der står uden for deres religion. Men hvis man så ser på dem, der står uden for deres religion, så efter min opfattelse, så skaber det noget splid. Og historisk set, og selv den dag i dag, der er de forskellige religioner ophav til rigtig mange konflikter desværre, og til uenigheder, og til endda krige i nogle tilfælde, og til terrorisme og andre problemer. Og det er rigtig skidt. Men isoleret set inden for den enkelte religion, der er der ingen tvivl om, at det bidrager til noget positivt, fordi at det virkelig giver et sammenhold, og det kan give folk noget at være fælles om. Og i alle samfund, og hvad kan man sige, også helt tilbage til stenalderen og så videre, der var det jo super vigtigt for mennesket, at vi holdt sammen. Og det er jo også derfor, at man siger, at det er en helt naturlig ting, det er der i hvert fald nogen, der tror på, at det er en naturlig ting, at vi er religiøse, og vi tror på noget. Og der er nogle forskere, der siger, at vi faktisk har et sted inde i vores hjerne, hvor vi alle sammen er disponeret for religion. Og det er jo sådan set meget interessant, at vi næsten som menneske er født til at skulle have en religion. Og det tror jeg faktisk godt på, fordi de kan se, at når de har lavet hjernescanninger hos dybt religiøse, så kan de se, at det er det samme sted i hjernen, der bliver aktiveret, når man begynder at tænke og tale om sin religion. Det gør jo, at man kan ligesom sige, at det er naturligt for mennesket at have den religion. Ja. Hvad er formålet med tro? Det tror jeg er meget individuelt. Lidt som jeg sagde før, så tror jeg, at det har den her indbygget tendens, vi kan have til at acceptere eller selv skabe religion. At årsagen til det, det er sådan set, at det får, at mennesket bedre kunne klare sig og bedre kunne overleve. Men nu er vi så kommet hen et sted, hvor at man kan sige, for nogle, især måske i den vestlige verden, der har man i lige så stor grad ikke behov for religion. Det er i hvert fald ikke alle. Og det afspejler sig ved, at man kan se, at især i de lande med meget, meget stor fattigdom, og hvor det er rigtig, rigtig svært at leve, der er religionen naturligt nok måske meget mere udbredt, fordi man har simpelthen brug for et eller andet at tage fat i, fordi at man har det så skidt i hverdagen, og det er så hårdt, så man må have et eller andet at tro på for at kunne overleve. Ja. Tror du, at religiøs troende er mere fanatiske end folk med andre livsanskuelser? Det ved jeg ikke, om de er generelt. Det tror jeg faktisk ikke. Fordi at man kan jo være fanatiske på mange måder. Så jeg tror, fordi at man, altså hvis man definerer religion ved at tro på en Gud, så tror jeg nødvendigvis ikke, at man er mere fanatisk, fordi at man tror på en Gud. Historien har også vist mange folk, som der er fanatiske. Det kan jo så være politisk, eller det kan være racistisk betonet. Eller... Okay. Hvor stor er forskellen mellem de religiøse troende og folk med andre livsanskuelser?
Det er jeg vil sige, det er vel en meget flydende grænse. Fordi at der, altså jeg tror det er svært at sætte troende i en bås og sige, at det er den slags mennesker, ikke troende er en anden slags mennesker, fordi der er jo den, der er stærkt troende, og der er nogen, der er måske moderat troende, og nogen, der er meget lidt troende, og så er der nogen, der er lidt i tvivl. Og så er der nogen, der siger, jeg tror måske, der er et eller andet, jeg ved ikke, hvad det er, og så er der nogen, der er i den helt anden ende, jeg tror i hvert fald ikke, der er på noget. Altså, så er det sådan en meget, meget flydende overgang, og det er alle forskellige typer mennesker. Så jeg tror egentlig ikke, at man kan sige, at der er den store forskel. Man kan måske, hvis man taler om de helt forskellige yderligheder, der er, hvor man siger, dem, der er meget troende, og dem, der overhovedet ikke er troende, som man vil kalde ateister, at der er forskellen på dem nok i stor grad, at dem, som der er ateister, de er større tilhængere af videnskab, sådan som jeg er, og interesserer sig mere for videnskab.